Hvad? Nej. Ja. Så kommer du ned til den der mikler, hvor vi sad der og gølte her den anden dag. Jo. Der var lige kørt forbi sig. Jo, og så kører du ned af Victoriagade, så kommer du forbi, på et tidspunkt så deler Victoriagade sig i to, hvor der er sådan et stort hjerte i på den der spids. Hvor fanden har du kørt fra? Så vil jeg høre, om det er sådan, at du muligvis havde en halv times tid eller sådan noget til at lave et interview? Hey Mike, this is John calling about the movie project. I heard that you are in Aarhus this weekend, so maybe we could hook up. Please give me a call. Thanks, man. Han lagde sgu på. Før på start. Fuck, man. Yes!